Hej, her er biltesteren og Volvo V60 Cross Country. Og se lige på den en gang. De her plastpaneler og den øgede frihøjde på en 6-7 cm er med til at gøre V60 Cross Country lidt mere rå at se på i forhold til den almindelige V60. Derudover har den fået nogle blødere fjedre end den almindelige V60, og i det særligt intelligente firehjulstræk AVD har den et decideret offroad-program, som du med fordel kan bruge på smattede skovveje og lignende. Det er nemlig herude på skov- og markveje, at Volvo V60 Cross Country for alvor er forskellig fra den almindelige V60. Man kan godt sige, at V60 i sit originale trim har smidt jakkesættet og hoppet i kedeldragten, for nu skal der arbejdes. Og den arbejder nemlig rigtig godt herude i skovbunden. Det er en fornøjelse at mærke, hvordan hjulene, dem alle fire, tager ved lige præcis der, hvor der er allermest brug for det. Det betyder i praksis, at uanset i hvilken retning jeg drejer rattet, så klarer AVD Offroad-programmet skærene. Jeg skal bare koncentrere mig om ret og speeder. Men er det her med at indtage skovveje så den eneste grund til, at du skal vælge en cross country? Nej. Du skal vælge en cross country, hvis du er træt af en traditionel stationcar, men ikke kan se dig selv i en af de her mange crossovers, som rigtig mange bilkøbere vælger for tiden. I en cross country, der sidder du lige de her 6-7 cm højere, end du gør i en almindelig stationcar, men du har stadigvæk de perfekte køreegenskaber, som af og til godt kan knibe lidt i en crossover. Og Volvo V60 Cross Country har også nogle skjulte talenter som langtursbil. Det er nemlig sådan en, der kan indtage hundredvis af kilometer på motorvejen, uden at du som fører bliver træt. Og her skal vi så lige huske på, at Cross Country ikke er en særskilt modelbetegnelse hos Volvo. Det er en udstyrsvariant, så der er altså rigtig mange ligheder med den almindelige V60. Blandt andet stor rummelighed med masser af plads overalt og et kæmpe bagagerum. Og så må den trække 2 tons på krogen. Takket være det her intelligente firehjulstræk, så er Volvo V60 Cross Country den perfekte campingtrækker med den her 190 hestes dieselmotor, som har et moment på 400 Nm allerede fra 1750 omdrejninger. Skal du købe en Volvo V60 Cross Country, så koster den fra små 600.000 kroner, men de fleste vælger den nok som firmabil, hvor beskatningen starter ved mere spiselige 423.000 kroner. Du kan også privatlease den, så koster det der små 6.000 kroner om måneden med 20.000 km årligt i 3 år. Det er faktisk en fin løsning.